byder på mange glæder. Dans og musik for eksempel. Men for de kvinder, kronprinsesse Mary mødte i Del Wende i Ouagadougou, er livet ikke en dans på roser. De er ofre for heksejagt, som var almindelig i Danmark i 1500- og 1600-tallet. Derfor har de søgt tilflugt inden for murene i Del Wende-centret. 243, heraf fem mænd, bor på centret, som er en oase af fred. Kronprinsesse Mary, der sætter fokus på kvinders rettigheder i Burkina Faso, mødte ofrene for hekserianklager og hørte deres uhyggelige historier. Mary hørte også om kvindernes hverdag i centret, hvor de producerer sæbe og bomuld og dyrker afgrøder i en køkkenhave. Tidligere på dagen havde kronprinsessen besøgt Chibra-hospitalet i Ouagadougou. Her blev Mary modtaget af den 16-årige pige Manoida. Kronprinsessen og udenrigsminister Christian Jensen så nærmere på forholdene og på behandlingen af kvinder med alvorlige fødselsskader. Hospitalet, et symbol på såvel smerte som håb for kvinderne i Burkina Faso, var en vigtig oplevelse for kronprinsesse Mary, der var imponeret af Chibras dedikerede læger og stærke kvinder. Det er den dedikation, omsorg og den høje professionalisme, som vi har fået et indblik i. Og jeg vil også sige, at jeg sidder med de kvinder, og hun satte ikke så mange år på det, men da jeg spurgte til, hvordan hendes liv var, da hun havde fistula, hun sagde, det var meget, meget svært. Og så er hun ikke så meget mere, men jeg kunne se smerten i hendes øjne. Det er meget vigtigt at få de personlige beretninger, fordi de taler stærkt. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.